God dag og velkommen til den her præsentation af min Screencast-O-Matic af et selvvalgt læremiddel her i PL4. Og jeg vil sige, at det er meget godt, at det kun er på skærmen, det vises, for jeg sidder her splitteravne nøgen, så det er ikke så tosset. Nå. Som I kan se først her på den indrammede skærm, så er der er et billede af mit læremiddel her, og det er de her 4 sider her, som jeg fokuserer på, og så er der så de 3 siders opgave, og så vil jeg så nu tage selve læremidlet frem. Så skal jeg have det ind her, så vi lige kan bruge det. Det var her. Og jeg tager udgangspunkt i delemne 1. Før det, der har der været en række sider her, hvor der er noget før viden. Det kommer jeg vist også ind på i min skriftlige analyse. Men her der vil jeg så se på, hvordan man kan redidaktisere det her læremiddel. Og der er der meget fokus på det her med nogle grundpiller i arbejdet med læsning af tekster i skolens fag. Og der kommer de ind på, at man kan forberede mødet med teksten, blandt andet ved at opbygge noget viden om tekstens emne, forberede eleverne på mulige vanskeligheder med sprog, kulturelle koder i teksten og ukendte nøgleord, minde eleverne om den viden, som de allerede har om tekstens emne, støtte elevernes forudsigelser om teksten. Og man kan sige, her der er der jo sådan set en meget pæn indledning til, hvad teksten kommer til at handle om. Vi har kolonisering af Nordamerika, som er delt ind i faser. Og så har vi så videre en fortælling om en dansk familie, fordi det er det, der kommer i det delemne, jeg har valgt. Familien Petersen, som emigrerede til USA. Og så kommer så det her emne. Men som der står her, det jeg læste op før, så synes jeg især i det her læremiddel, at der mangler simpelthen noget opbygning af noget viden, hvor der står, ligesom spørgsmålene står her til sidst. Altså, hvorfor står der ikke nogle spørgsmål undervejs? Hvad ved I om det her emne? Det kunne i høj grad virkelig godt mangle, at der var nogen, der blev stillet nogle spørgsmål undervejs. Fordi ellers så er det altså bare, ja, det føles ligesom om, at teksten sådan set tager lidt udgangspunkt i, at elevernes forforståelse for det her er stor, ikke? Og her der er så et billede af en italiensk indvandrerfamilie, som der står hernede. Og her der ser man så også nogle alle mulige forskellige befolkninger. Og her de her faser, de er også, synes jeg, langt hen ad vejen overhovedet ikke relevante, når vi ser på på det her med at på det her delemne, som hedder hjemme skidt ude bedre. Altså det er ligesom om der er ikke den her korrelation imellem det vi hører før og så det vi lige pludselig skal til at høre om med den danske familie. Her der har vi også en graf. Nu ved jeg godt, jeg er inde i den del af emnet, som så er før det, som mit kommer med. Jeg synes alligevel, det er vigtigt at med. Her der har vi så nogle grafer af den grønne Europa. Så har vi Afrika og Asien, og så må det jo så være Sydamerika og Nordamerika også. Altså at gå fra den her viden, og så lige pludselig hen til en af de mange tusind familier, der udvandrede til Amerika, var familien Petersen. Mange tusind familier. Hvor skulle vi lige vide det fra? Altså så hellere sige have et eller andet om på forhånd. Hvad vil det sige at udvandre? Altså sådan et spørgsmål kunne man godt have. Det synes jeg vi vitterligt mangler her bagved. Altså hvad vil det sige at udvandre? Der kunne man jo så arbejde med, altså med de tosprogede elever, det her sprogbaseret. Der kunne man så arbejde med den morfologiske opbygning af ordet udvandre, altså ud og vandre. Fordi altså det mangler der altså i høj grad. Det er ligesom om, at de lidt for hurtigt går over i den her tekst.
også det her med, at hvorfor skal vi have noget specielt at vide om efter midten af 1800-tallet, når det er det resten af kapitlet fokuserer på videre. Hvorfor skal vi så lige have fase 5 med os? Det er ligesom lidt at sætte nogle unødvendigt mange ting på til eleverne. Det næste, det må også være, at vi må jo håbe, at fordi det ligger læremidlet sådan set ikke op til, at der bliver arbejdet med billeder. Jo, først til sidst, men altså, der er ikke nogen, hvor man siger, kig på billedet og snak om billedet. Der er ikke den her sprogbaserede, der er ikke det her registerkontinuum, hvor at vi arbejder for noget lidt mere noget af det lidt mere distanceret, og så hen til noget af det, de mere kan forholde sig til. Det arbejder vi slet ikke med. Det abstrakte selvfølgelig, og så det, som er det mere alment daglige. Det arbejder så slet ikke med de her billeder. Her, der kan man jo godt se, her har vi et romantisk billede. Hvad vil det sige, at det er romantisk? Det er jo så det her, der er det abstrakte. Hvad vil det sige, at det er romantisk? Og der kunne man jo godt arbejde så hen mod til venstre på det her felt. Det almene dagligdags, hvor man kan sige, hvordan ser vi på billedet, at om det er de glade, eller er de kede af det? Altså, i stedet for det her romantisk billede. Altså, romantisk, det kan jo være mange, det er jo forskellige ting i forskellige sammenhænge. Så der må man da håbe, eller der er det så, at man må, som der også stod i det andet, som jeg sagde før, der må man jo simpelthen arbejde med det her med forforståelse. Det vil jeg da virkelig håbe, fordi det er nogle gode billeder, der er, altså og det her, det er jo også dejligt, man kan sætte det op, ikke? Og man kan tale om, i det hele taget kan man jo kigge på billederne, og så snakke lidt om det her, hvad ser vi på billedet? Altså få alle eleverne, og selvfølgelig når vi har med de tosprogede at gøre her, tale om, jamen, sætte nogle ord på billederne, hvad ser vi på billedet, ikke? Altså vi kan jo tydeligvis se her en glad dreng, ikke? Og en familie, der kommer hjem med nogle dyr. Altså, der kunne man jo forestille sig, at man har en samtale om det. Ja. Det samme her, der har vi også en kilde, deres familien Petersens store beslutning. Og der kan man altså også igen, teksten er sådan set ikke så svær, altså de bruger ikke gamle ord, som der også er noget, der stod i teksten, at det skulle man også holde øje for, hvis det var, at de brugte ord, der så gammeldags ud, og hvor man stadig på gammeldags måde. Det gør man sådan set ikke her. Det har de faktisk formået at didaktisere og gøre det sådan rimelig overskueligt for læseren at læse. Men her må man da også igen håbe, at de bruger det til noget, ikke? Altså, der bliver ikke lagt op til, at de rigtig skal bruge det til noget. Og så synes jeg også, at den her graf, den er problematisk. Altså, der skal man jo virkelig give eleverne nogle redskaber. Først det mere tekniske, ikke? Altså, og så arbejde sig hen imod og kunne forklare det med nogle andre sprog. Her ser vi en graf. Det er et teknisk ord, hvor man så kan arbejde hen mod og kunne sige mere sådan med dagligdagssprog. Hvad ser vi her? Jo, vi ser en rød streg, som har en masse op og ned bølger, og der er så nogle tal for neden og nogle tal ud til venstre, og man kan så se, at i nogle gange så er den helt oppe, og så nogle gange så går den lidt ned, og så stiger den igen. På en eller anden måde gør det lidt mere nært for eleverne at arbejde med. Ja, og så spørgsmålene her. Nogle svære spørgsmål. Jeg synes, det er igen det her med forforståelse, de der push og pull effekten. Det forklares meget, meget let. Og hvorfor skal vi først bruge kilde 1 helt til sidst? Og så også den her, ikke? Brug din viden om historie og begreberne push og pull til at forklare udviklingen, ikke? Altså, det er godt nok også svært.
Så det der skal til for at redidaktisere det over for tosprogede elever, også bare synes jeg ikke tosprogede elever, etsprogede elever, danske elever, det er at bruge ens førviden, gør det noget til noget hverdagssprog, kig på billederne, og ligesom også, fordi det står der heller ikke noget om, der er heller ikke noget, hvad kan man sige, der er heller ikke nogen, hvad er det vi skal, der er ikke nogen, der står ikke noget om, hvad er det vi skal bruge det her til. Og man kunne især kigge på den her snegl fra Kom ind i sproget, bogen. Fordi der er jo faktisk, der bliver jo lagt op til konstruktion og refleksion og noget handling og noget rekonstruktion. Men der gives altså ikke nogen, ligesom, hvad kan man sige, der gives ikke nogen svar på, hvordan det skal gøres. Ikke? Altså, kig på billedet på side, her på side 18. Hvordan kan vi se, at det er så side 19, hvordan kan vi se, at hvad ser du på billedet? Er det glade? Er det sure? Hvad er det, de kommer hjem med? Hvordan ser du i baggrunden? Er det noget, der viser, at det er godt eller dårligt? Altså, i stedet for, at der står i den her tekst, på hvilken måde giver kilde 2 et romantisk billede af nybyggerlivet? Hvad er et nybyggerliv? Så må vi jo igen dele op et liv, og så har vi noget med nogle nybygger. Og så må vi jo dele nybygger op, hvad er ny og hvad er bygger, og så på den måde, ikke? Så man må ligesom stilisere det bedre, og gøre det lidt bedre i forhold til, hvis I skal rekonstruere noget. Fordi det kunne man jo sagtens, det kunne man jo med det her billede, der kunne man jo bede eleverne op, som vi også havde om i undervisningen i mandags. Det her med at rekonstruere og give eleverne noget skriftsprog og noget sprog, der må man altså simpelthen stilisere det noget bedre. Men ellers så er det jo et spændende emne. Jeg er totalt vild med netop det her udvandring til USA. Så på den måde så er det godt, men der mangler simpelthen bare noget hjælp. Der er for svære ord, der er ikke en hjælp til, hvilken retning det skal gå, og det kunne jeg godt bruge sådan noget af.